Har du fået indstillet varmekogen, som jeg har vist i en anden video her på siden, og du synes, at det ikke lige måske er lidt for varmt, eller måske lige er lidt for koldt, så kan du sådan finjustere lidt, hvis man kan sige det sådan. Hvis du nu har indstillet varmekogen, sådan som min tommelfingerregel den siger, og du stadig synes, der er lidt for koldt, så åbner du lige klappen. Pilen den peger ned på rumtemperatur. Du trykker på den sorte firkant. Så står der sæt rumtemperatur dag. Trykker du en gang til, så lyser den der rød. Nu kan du ændre. Så drejer vi den op til 22 eksempelvis. Trykker igen. Så er værdien gemt nu. Nu bliver der lidt varmere i dit hus. Hvis der var for varmt, så kunne man selvfølgelig bare prøve at gå den anden vej. Men finjustering af varme eller ned igen og få det lidt køligere gøres bedst herinde.